Hej! Så er vi kommet frem til Hvidsten Kro. Det var her, Hvidstensgruppen var og befandt sig under 2. verdenskrig. Inden ved kroen kan man få en lækker æggekage. Det har vi prøvet. Det smager godt. Rigtig godt. Men da det er en lørdagsvideo, så vil vi vise jer udstillingen omkring Hvidstensgruppen og historien bag. Bagefter så vil vi lige gå ned på Mindelunden og vise jer, hvad det er. Så følg med. Husk at like. Giv en kommentar, og så lige tryk på den røde knap hernede, så I subscriber. Det vil være rigtig fint. Hej hej, følg med. Og så er vi på vej hen til udstillingen. Det er en gratis udstilling. Og den er herinde i baggården. Lidt information omkring kronen. Jamen, så er det. Her der kan man så trykke, om man vil have noget historie omkring Hvidstengruppen, de sidste breve eller Tulles brev til Dr. Best. Så kroens historie herinde. En for 25 og 63. Jeg skal lige have en. Ja, er det kontant eller kort? Det gør jeg. Jeg har altid æggekage. Ja, det er altid æggekage. Det er en fin brød. Og lige her ved Hvidstenvej, der er det så Mindelunden her. Og herhen, der står en beskrivelse af Mindelunden. Det var det, vi havde at vise, hvad man kan opleve på Hvidstens Kro gratis. Jeg fik købt mig en magnet, så det kan man. Og gå ind og få en æggekage. Det bedste er omkring frokost. Du kan se, åbningstiden lå sådan lidt. Hold øje med dem på deres hjemmeside. Men der er kroen. Husk at like. Skriv en kommentar. Og så subscribe på den røde knap, tak. Vi ses!